Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag kommer mig og Dorm til at prøve at klare en af de her Wastelander Twistes i et game, så her kommer det. Og først lort. Jeg hader det dag. Så vil du se, at det første game rigtig pis. Men nu spiller vi vores andet game. Mig og Dorm. Here we go. Altså, der er dernede, vi finder masser med bombegids. Ellers så er der det er ikke lidt langt derovre væk. også. Er der ikke også? Jo, der er også en der. Ja, jeg tager sgu og drop over ved Grand Glacier. Eller hvad end det nu kalder det i Bomber Cloudlandet. Jeg tror, jeg Men kan du huske Bomber Cloud? Bomber Cloud, der music der word. Nej, jeg mener ikke den art. Og der er faktisk en over ved mig. Hvis jeg ikke tager fejl. Er det det? Nej, der er en tankstation. Ah. Der er en tankstation! Jeg er rigtig glad. Ja. Det er godt at være glad. Nå, gate. Let's go. Jeg hørte der lige Echo. Hvad sådan? Ja, yeah, det er Fortnite. Jeg hørte Gate 2 gange. Men der var lige en lige her. Boogie. Hvad? Der er en lige her hen ved mig. En challenge. Huh? Nej, jeg er svær. Jeg har lige fået en lille gate. Eller en lille med, hvad nu, deal. Wasteland Beacon. Det er den der When Touching Ground. Jeg tager den om lidt, jeg skal bare lige loot op. Dorm, hvis du man kunne cancel dem. Bil. Kan man? Ja. Yeah. Det er kraftedeme løgn. Jeg er en spule væk fra dig. Shit, jeg har lortelus. Eller jeg har en ret god gun, men Der er ikke engang en bil det er oppe jo ved ikke mig. sådan en gun, man kan solo med. Jeg er 300 meter væk. Så den der... Hvor var der en chest? Nå, Nu her. går jeg på eventyr. Tralalala. Du tager og spiser nogle snacks lige nu, har jeg en følelse. Det gør jeg ikke. Jeg drak en shield potion. Bro, det lyder lidt så, som om, at du spiste nogle snacks. Jeg tror så godt, det gjorde det. Weird. Ja. Yeah. Nå, nu hitter jeg The Greedy Monster. Okay, det gør det bare. Bro, der er lige en, der er pickaxe. Okay, der er ikke flere ting herovre. I dag så skal jeg lege taxi. Men hvad sælger den her? Sælger den snipers? Nej, det er en DMR. Ja, yeah, der er ikke nogen snipers. Eller der er faktisk en glitch i den her sæson, hvor du kan få en sniper. Dorm, har Så du er den brug på for shield? TikTok. Kom her. Nå, Jeg skal ikke nej, bruge det har det shields. ikke. Det har jeg egentlig heller ikke. Men jeg gjorde det Odin, tager du den? Eller gør jeg? Kan vi begge to tage den? Jeg ved det ikke. Jeg tror bare, jeg tager Du den. prøver. Bare pas på. Odin, hvis jeg var der, så var først lige bygge en rampe. Det var det. Eller et eller andet at stå på. En tone. Det er nok klogt. Tager du den? Sådan der. Jeg kan også godt tage den. Men har du også taget den? Nå. Der var Tony the Tiger, som du snakkede om. Hvad sagde jeg? Du prøver virkelig at tage min rolle, hva'? Måske blev jeg fyret. Men i det mindste er stadig i live. Du er klart også, at jeg kan tage en bil, ikke? Nå. Og nu kan jeg også lave noget rigtig sjovt. Odin. Hvis jeg var der, det, så ja. vil jeg nok have nogle shields eller et eller andet. Bro, okay, hvad for noget loot har du lige nu? På grund af, at der lå en, eller der var en rare chest deroppe. Der var kun den der, hvad hedder det? Exploder ting. Der er en person. Jeg kørte den over.
Og det er sådan, man dræber en person. Odin, altså må jeg godt lige sige noget, ikke? Du lyder altså lidt emo, når du taler lige nu. Du lyder altså meget emo-ish. Emo? Ja, sådan, du ved sådan emo-lyden. Så din stemme, den er sådan fucking emo eller noget i den stil lige nu. Jeg vil have den der shotgun. Det bliver ikke godt, men au. Men Odin, jeg er godt. jeg tager ikke engang damage lige her. Det er fordi, at jeg har lavet en ting, som er under jorden-agtig. En floor? Nej, det var vildt en stær. En rampe. Ved du noget, jeg tror måske også, at jeg tager den herover. På grund af, at jeg har hørt for mange, at det er en af de bedste. Ellers holde den der W-keying. Men gælder det her som jorden? Nej, hvis man står på sådan... Belt? Hvis man står på sådan et gulv, så gælder det ikke som jorden. Det skal bare ikke være jorden. Nu bruger jeg sgu min zero build skills. Zero build. Et æble. Giv mig det der æble. Så jeg skal lige om lidt at grief for dig, I swear. Odin, der er din yndlingsturret der. Og jeg vil sige, tag en af dem der også. Ja. De er bedre, især når det er Rocket League. På grund af så tager du et Så bliver jeg hurtigt at skifte sæder. plus du... Jeg bliver fuld af beamet! What the heck? Bro, den er ny freaking pistol er... Shit. Den kan fucking beam! Bro, skal tage rain pusher. Ej, han sidder i min bil. Ej, dum. Jeg tror lige, jeg kommer og redde dig. Nevermind, min bil blev fuld botset. Odin! Han er one shot derovre. Odin, du kan sagtens dræbe den, den er så på 200 HP. What the? Ej. Jeg blev jumpscared af den der bil. Shit, this. I like the way you kiss me. I like the way you... jeg så lige min klon. Så vi kan få en challenge dernede. Altså der, hvor jeg landede før. Jamen, jeg tager dropper hernede og får en challenge. Eller hvis det er den her med burning hot items, den er den værste, den skal du ikke tage. Hver gang du bare tager ammo op, så tager du damage. Damn. Altså måske hvis man har et godt loadout og medaljen, at det er værd, men ellers ikke. Nej, på grund af medaljensene tager ikke healer white. Nej, men den der medalje med infinite ammo. Nej, men jeg mener... Ja, okay, det kan faktisk godt være. Er du helt over på den anden side af mappet? Ja, der hvor jeg har mit point, så ja. Jeg er på den anden side af mappet. Ja, det er du. Men er der jo en wasteland der? Right. Nej, det er der ikke engang. Den spawner ikke klar. Eller var det overhovedet samme? Ej, det er slet ikke samme sted. Der er den NPC, jeg kan hyre. Men vil man det? Nej. Okay, hvad Eller slær hyre den. Det er en healer. Oh shit, der er en bot. Min er så let. Der er en bot. Jeg har fået den der, hvor der er med at tage... Hvis der man bare står stille. Jeg har lige dræbt en bot. Jeg er stolt. Jeg har fået den der, hvor der er tager damage, hvor der er, hvis jeg står stille.
Den burde faktisk være ret easy, men skal bare ikke stå stille. Jeg ved om det gælder med biler. Åh, fuck, jeg bliver beamet. Der er vildt botlobbies her. Hvad for en er din? Hvad? Hvad for en er din? Challenge? Jeg har ikke taget nogen endnu. Jeg har ikke taget nogen endnu. Jeg droppede det forkerte sted. Men det er der nogle steder, hvor man kan sådan se på mappet, at der er Wasteland og Crystal? Nej, du skal være okay tæt på dem, hvis jeg ikke får den. Okay. Jeg er hen ved en vault. Nej, biler gælder ikke. Ja, så slet vi nok ikke camp i biler. Nej, men jeg mener, at jeg sidder stille i biler. Det gælder ikke. Nej, selvfølgelig. Men gælder, hvis du kører i biler. Nej, hvis jeg står stille, så tager jeg ikke damage. Det er kun når der går. Ja, jeg tager 5 damage. Men så du skal stå stille. Nej, Nej, altså det er sådan, hvis jeg står stille, så tager jeg damage. Ja. Hvis jeg ikke står stille, så tager jeg ikke damage. Ja, okay. Jeg kommer over til dig. Jeg skal bare heals på mig. Jeg leder bare efter en af de der quests. What up? Det er så, hvis jeg kører ind i et træ, så gælder det. Ja, okay, du skal bare stå stille. Stå stille. Stå stille. Bare lad være, jeg skal lige prøve at teste noget. Lad være. Ja, du tager damage. Værste, det er 5 damage. Jeg tror, jeg ved om der er flere Wasteland quests. Det er der er en par. Var det en person, jeg så her? Yep. Okay, gå i fight. 75. Jeg kan gå i fight, min mor tager fuld af broski. En døde. Det var sikkert også bare en og vent, Wastelander Challengen giver også ekstra XP, når du tager og driver folk. Det ved jeg godt. Fuck, jeg bliver beamet! Rest in peace. Jeg tager mig på at få dig. Men det er en bot, det der. Nej, det er ikke dem. Det er derovre. Lad pushe! Welp. Shit! De er OP. Holy moly. Guacamole. Odin, du skal ikke have en ekstra SMG på dig. Det er bare spild af plads. Just for the taste. Go on your knees, arm on the case. You take the heat, every touch race. You say we done, but you hate to stay. You say this class will let you down. Just take the run and you find out. But don't you wanna make me proud? Cause I'm so proud. Baby, I'm so proud of you.